Jeg har været med. Jeg har ikke købt gave til dig, Michelle. Det er okay. Kom over til mor for gave. Jeg har været i Netto, og så har jeg købt en gave til alle børnene. Og vores barnebarn. Bare en lille ting, ikke? Mor, har Sofie ikke vendt den på siden? Jo, men jeg tænkte bare, hun har tøj på. Ja, det er det vigtigste. Bare en lille dækker, ikke? Nå, er I klar til at se, hvad jeg har købt? Ja. Vi er klar. Okay, så stiller jeg op med Sofie. Det er som om, der er dårligt lys ude. Så. Det er bare en lille ting, ikke? Værsgo. Det er til at sodavand i. Det er åbnet, så det er sodavand. Selv tak. Kan du også sige tak, Malle? Ja. Det er fordi, jeg synes, I drikker så mange dåse sodavand, og de drikker ikke op, så er det bedre, at vi kan bruge en helt sodavand og hælde ned i, og så kommer der ikke dyr i sodavandet. Kan du sige tak, Malle? Velbekomme. Er det ikke søde? Der er ikke nogen gave til dig, skat. Jeg kan ikke sætte den. Ja. Nej, ikke mere, skat. Så kan du åbne den. Ja. Oh, undskyld, Malle. Malle, kan du lige hjælpe hende med at åbne den? Jeg synes, det er meget søde, for så kommer der ikke dyr. Jeg har sodavand. Ja, lad. Åh, oh, pas på. Vi har vand indenfor. Ej, vi har også noget Cola Zero. Ja, det ved jeg. Nadia, hvad var jeg gav? Var det 20 kroner stykke i Netto? Ja. Jeg synes, det er smart, Thomas. Så kommer der ikke dyr af deres dåse sodavand. Og så kan de også få en almindelig flaske Cola Zero. Jeg synes, de bruger alt for mange dåse cola, og de drikker ikke op, Nadia. I kan også få vand i, som Michelle siger. Koldt vand er godt. Jeg vil gerne koldt vand. Ja? Jeg vil have cola. Så havde du Cola Zero, skat, ikke? Jeg skal tænke, jeg skal tænke. Ja. Ja. Nå jo, det kan godt være en idé. Jeg ved ikke, jeg tror bare, man skal skylle det. Hvorfor går vi lige ind og skyller dem, så kan vi fylde dem op? Gå ind til morfar, eller gå ind til far, Sofia. Det var faktisk en sød fan, der skrev, at Thomas morfar til pigerne. Jeg tror, han var far. Det er fordi, jeg kommer til at kalde Thomas for morfar hele tiden. Jo, Thomas er far til Amalia, Sofia. Ja. Og han er morfar. Ja, kan du forklare? Kig lige på mig, skat. Holly er han morfar, og fordi at Holly kan bedre forstå, når man siger morfar. Ja, for han er din far, ikke? Fordi mig og Sofie virkelig godt forstå. Ja. Det gør det åbent. Så gå ind til far, så kan du få vand i. Han er ikke inde. Far kan klare det. Han er jo lige der. Åh, for søren. Det er altså meget svært at optage. Jeg kan overhovedet ikke se med lyset. Jamen, det er fordi, det er meget stærkt også. Inde i skyggen er det meget svært, ikke? Tænkte du sætte lavpastejen ind i ovnen? Nej, jeg har jo ikke sat lavpastejen i ovnen. Det har jeg ikke fået i ovnen. Nå, han er det bare skal, at du skulle tænde ovnen. Ja, bare tænde ovnen. Nå. Tænde ovnen, så den har været tændt. Super, super. Ja, det er jo godt. Det er svært. Og du skal lige være med at købe skat til os. Jeg har jo prøvet stadigvæk at tænke mig om, hvad jeg putter i munden, ikke? Jo. Så jeg købte det her mørke chokolade til os, hvis man bliver lækker sulten. Det er lidt mere. Det er jo bedre end alt det andet. Ja. Men så fandt jeg denne her. Det er sådan en, der giver strøm til min telefon. Det. Så det, jeg kan sidde ude, og så kan mobilen blive opladt, og så er der en pung i. For 70 kroner i Netto. Det er da billigt. Jeg så Michelle have i. Det var derfor, jeg også fik lyst til at få i. Det er smart, ikke? Jo, det er smart. Supersmart. Det var egentlig bare det. Når jeg får en telefon, så vil jeg også se sådan en. Og så købte jeg se og høre. Og så købte jeg den her. Det er noget med, at Michelles kæreste fortalte, at ham her er en meget berømt YouTuber. Ja. Ligesom, altså, vi er jo YouTuber, så han mente, det kunne være godt for os at læse den. Ja. Så det var meget sjovt. Kåre, som er også YouTuber, så kan vi jo alle sammen prøve at sidde og læse lidt i den. Ja, der står der. Der står Kåre, som er også YouTuber. Sådan blev jeg Rasmus Brohave. Jeg ved ikke, hvem han er, men det kan være, vi får nogle fif. Ej, fik du vand i? Så godt. Nej, det er cola. Nå, cola, okay. Er det Cola Zero? Nu har jeg taget den selv på. Godt, skat. Så har du vendt den rigtig kjolen. Er det dejligt at få noget koldt at drikke? Og vil du være Holly? Så kommer der ikke dyr i den. Så kommer der ikke dyr i. Jeg var i gang med at spille. Jo, men lille dyr. Og så skravler det hele vejen. Jeg var i gang med at spille et spil. Nå. Nå. Er sugerør. Ej, så skal der altså være en meget lille dyr, hvis du skal komme igennem sugerør, skat. En myre. Så er det jo faktisk en myre. Hvad er det, der lille æderkop, der kravler
Ej, se far. Thomas. Mm. Hvorfor skal du altid lege med børnens gaver? Sofia, se daddy. Skal vi ikke spille videre? Værsgo. Han driller. Kender du ikke snart din far? Han ballon. Der er vand i. Ja, der er cola zero. Jeg tror, han driller dig. Jeg tror, der er cola zero i. Han driller. Ja. Han driller. Han elsker at drille. Der er vand i min. Det her. Nej, hej, det tror jeg ikke på, Olli. Ej, de er da også søde. De er vandmelondrikkedunke. Ja, så kan de i hvert fald ikke spille så meget gang. Nej, og 20 kroner Netto. Ja, undskyld, jeg taler så meget om Netto, men jeg er fan af Netto. Jeg synes, alt er så billigt, og man kan finde nogle rigtig gode ting i Netto. Og tilbudsting, ligesom at jeg har fundet en oplader, uddørs oplader til min mobil. Det er da smart. Og vi skal til at frokost nu. Vi venter lige på, at Nudi, altså Nudi betyder Nadja, at hun får dækket bord. Nadja har sagt, at hun tror, det er Nadjas dag i dag, men der tog hun helt fejl, for det er jo næsten Nadjas dag hver dag, og det er det ikke i dag. Det er Nadjas dag i dag. Nadja, du har været Nadjas dag hver dag. Jeg er lige ved at handle. Det er Michelles dag i dag. Ja, det er Michelles dag i dag. Jeg har lidt spændinger i maven. Men hvad sker der, hver gang hun siger noget, så er det bare nej, og hver gang Michelle siger, også nu er jeg handle. Skal vi ikke have det her? Nej, så siger Michelle, jo, så gør vi det. Jamen, det er fordi Michelle er jo gravid, så Michelle er følelser. Så alle de bedste, nej, jeg gider ikke alle, siger Michelle, jo, selvfølgelig gør vi det. Men det er fordi, at Michelle er gravid, og hun er følsom. Det er ikke fordi, jeg gør forskel nu, det er på dig, Michelle. Jeg har så mange hormoner. Hun har hormoner, vi er jo nødt til at lytte til hende, når man er gravid. Ja, jeg er bor. Nej, hun driller bare. Nadja, det er fordi, det er ikke fordi, der er forskel. Velskøtte. Der er ikke bor, Susanne. Ej, hun siger, der er ikke bor, Susanne. Nudi, kom og hjælp din mor. Nadja, hun sagde, jeg synes altså, du gør forskel. Når jeg siger, vi spørger, om vi må komme ældre, siger du nej. Når Michelle spørger, om vi må komme ældre, så siger du ja. Men det er, fordi Michelle er gravid. Og Thomas, I kan spørge Thomas, om ikke også jeg havde hormoner, da jeg var gravid. Jeg tror, Thomas er så glad for, at jeg ikke er gravid længere. Det kan jeg godt skrive under på. Ja. Det kan jeg godt love jer. Det er altså hårdt for ens omgivelse, når man er gravid. Det vil jeg love jer. Og derfor, har du været lavet en bruse der? Så lytter jeg rigtig meget til Michelle. For Michelle skal også have noget mad, hun kan lide. Hvis ikke hun kan lide det mad Netto, så køber vi et andet sted hen. Ikke Michelle? Jeg har også meget kreds i forvejen. Ja, det er vigtigt, at du får noget mad, du kan lide. Ja. Mor? Ja, skal. Nej, vi skal til at spise frokost. Jo. Vi skal have frokost nu. Vi skal have varm leverpostej. Nej, det har du sat leverpostejen ind. Hvad er Sofia? Hvad spiller I? Hun skal komme op med. Nå, det ser ud som om, det er et super hyggeligt spil. Det er sådan, når man så står, så siger, jeg er, jeg er. Det betyder, at man skal gætte, hvad der står. Mamma, du må så smage min cola. Nå, du er sød, skat. Ellers tak. Okay. At der er en, der holder korset. Og så skal man gætte, hvad man er. Se, der står her, hvad man er. Og så skal man... Og så er der... Hvad står der ovenpå? Jeg gør. Det hylende. Hvad står der? Morsomme mimespil. Mor, så skal I lade, som om I siger noget. Så jeg bare Sofia spiller om det der spil. Ja. Ja, men nu skal vi se, hvad Sofia er. Og hold lige gætter. En rød, det er en, der syger. Okay. Er du en, der siger, hakker kød? Er du... Hvad er du? Hvad står op? Nej, du er en, der siger. Ja. Du siger, hvad er du? Er du et fintvin? Er du en, der dykker? Eller, ja! Der er en, der dykker. Nej, du er et fintvin. Ja, det er svært. Hun er et tvindsvin, der syger. Nå. Ej, hvor kedeligt, Tune. Kan du ikke tage en lidt nemmere ind til Holly, kan man det? Ja, det kan man godt. Men den her nem, hvad er du? Er den... Må jeg lige se det? Nej, det må du ikke. Er du så gæt, Holly?
Er du en ko? Er du en bi? Jeg er ikke sådan flot. Ja, du er en ko. Ej, du er værdærlig. Det samme er sandflot. Du er ikke sandflot. Hvor er hun dejlig. Det er fordi, jeg så det. Nå, det er derfor. Men jeg må gerne se, hvad jeg selv er. Jeg siger, hvad jeg er. Er de ikke bare søde? Jeg synes, de er så meget glade for hinanden. Nej, hold lige, vær lidt sund, når mamma snakker. Jeg synes, de er så meget glade for hinanden. Vores døtre er barnebarn, så det er rigtig dejligt. Men nu skal vi ud og have noget frokost, og vi skal have varm leverpostej. Vi skal have noget kyllingepølser og noget toskerogn.